Du skyder bare. Der ligger vores dyrebare øl. Ja, det her det er en Sig Sauer X5 P226 Full Metal. Ganske lovlig CO2 Airsoft Gun. 1000 kroner. Og den skyder med plastikkugler. Og vi har lige set, hvad den kunne udrette. Den kunne sgu tage livet af en hel hegningen. Det var næsten lidt synd. Ja. Men det så faktisk meget, meget fedt ud. Det må man sige. Trist, vi ikke lige har sådan et high-speed kamera. Ja, for helvede. Det er Men den er ret fed. Ja. Man sige, det fortryder jeg ikke, det køb. Nej. Så, og så er den faktisk meget præcis. Ja, det er den. Den skyder med 105 meter i sekundet. Svarende til 1,0 kJ i energi. Og den er afsikkert så. Ja. Super.